Jeff Sverre Larsen, det hele Bergen lurer på er, hvordan går det med deg? Veldig godt, synes jeg. Tok operationen før jul, og synes egentlig, at perioden efterfølgende er gået som forventet og ønsket, med en positiv fremgang. Så det er klart, så tager det tid, når man opererer, og kroppen skal have lov at hele og følge med. Men alt i alt er jeg veldig positiv. Du har jo trænt lidt med ball her nede. Hvordan ligger du an med tanke på hva det løpet som er lagt? Jamen, det ser jo 10-12 uger før operationen, og det er vel omkring 8-9 uger nu. Så 2-3 uger igen, før jeg er med. Håber jeg i hvert fald på. Så må vi se, om det går som ønsket. Men lige nu er jeg veldig positiv omkring det. Jeg synes, det er dejligt at have været med lidt ud med lakket nu, og forsøgt sig lidt med bold igen, så det er bestemt dejligt. Vi skal bruge denne praten til at blive lidt bedre kendt med dig. Folk ved jo godt, hvem du er, siden du kom ind i 2021. Men det var en tung tid for klubben, og du gik glip af en del kamper med skader. Men fjoråret, tag os lidt igennem det for din del. Hvor skal man starte? Ja. Jeg kom tilbage for cirka et år siden nu, og hurtigt med på træningslejr, og blev en del af gruppen. Gruppen var i store dele mange af de samme, som da jeg drog i første omgang. Så det var enkelt at blive kendt med alle. Det føltes veldig trygt og dejligt at komme ind i gruppen igen. Jeg har fået lidt flere danskere, som kun hjalp på det. Så starten var egentlig rigtig, rigtig positiv. Og så gik sæsonen jo, som den gik. Den gik jo langt bedre, end det, man måske egentlig havde turde håbe på. Jeg synes, fjoråret var en fantastisk sæson med enormt mange positive oplevelser. Både på og uden for banen. Så et helt, helt fantastisk år på alle parametre. Som du sa, så var du med på hele preseason. Det var et år i Glimt, som er et veldig, veldig bra lag. Men du nevner også, at det er veldig mange av de samme som var i 2021, som var når du kom tilbake. Hva merker du av forskjeller på trening allerede fra start av? Jamen, der var en helt anden selvtillid, hvilket giver god mening, når man havde den sæson, som man havde i Obers. Der var lidt nye tilføjelser, både i spillergruppen, men også rundt trænerteamet, som jeg synes har bidraget ekstremt positivt til den sæson, vi havde i fjoråret. Så jeg kunne mærke fra dag 1, at der var en anden selvtillid, men også en anden intensitet i træningen, som vi tog med ind i kampene. Så på mange måder var det en ny klub, selvom det var mange af de samme spillere, der var der. Hvor tidligt mærker du det? Ja, fra dag 1, synes jeg. Jeg var jo nærmest lidt chokeret, da jeg kom tilbage igen. Det var ekstremt fedt at være en del af det miljø og træningsmiljø, der var hver dag på feltet, hvor folk virkelig pushede andre, så det var virkelig fedt. Og så begyndte man jo ret med cup, og der man kom helt til cupfinalen i maj. Hvordan synes du det var at spille cupfinale? Ja, det siger sig selv. Det var uden tvivl en af de største fodboldmæssige oplevelser, jeg har haft. Det var en helt fantastisk dag, som jeg stadig ser tilbage på. Prøver stadig at se lidt videoer fra den kamp, og hele stemningen omkring dagen op til var virkelig intense, og man havde fokus på kampen. Men jeg husker tydeligt busturen til kamp, hvordan vi så brandfansene gå gennem Oslo på vej mod stadion, og det kildede helt ekstremt i maven, og man bare glædede sig til at komme ud og spille den kamp. Og noget der står tydeligt for mig, det er opvarmningen. Jeg husker, at medierne står nede i det ene hjørne, og fansen nede bag målet, og vi løber ud der. Og under opvarmning har man lyst til at tage trøjen af sig og bare juble allerede. Ekstremt mange kuldegysninger og følelser rundt stadion. Og de sange, der blev spillet før kampen, det er noget, der egentlig står mest tydeligt for mig. Det var den opladning til selve kampstarten. Når først kampen gik i gang, der er man så mye fokus, at man ikke får med sig det, som sker rundt om. Men ekstrem oplevelse. Hvordan klarer man? Alle som har sett deg spille vet at du har en enorm passion. Når man får det trykket allerede på oppvarming, så skal det litt til å stille tenningsnivået, at man ikke har full overtenning, eller blir for nervøs, eller altså, hva gjorde du for å treffe på inngangen? Ikke så meget andet, som jeg gør til andre kampe. Jeg synes altid, jeg er passioneret, når jeg går ind til en kamp, men selvfølgelig er der lidt ekstra på spil i en cupfinal, hvor det er bare en kamp, som afgør alt. Vi stod utrolig længe i spillertunnelen og ventede på at komme ud. Kanskje det hjalp lidt på nerverne og spændingsniveauet, og der var vel også noget blus midt i kampen, som gjorde, at vi fik
en pause i the break. Et break, ja, ja. Som jeg er lidt på nerverne, men man prøver egentlig at tage det ind. Det giver så mye energi og løfter hele lakket så mye, så det er egentlig bare at se på det positivt og så bruge det i kampen. Mm. Lidt forskel igen fra 2021 til 2023. 2021 var lidt præget over coronarestriktioner, så du fik vel aldrig været med at spille for en helt fuld stadion. Det gjorde vi gang på gang på gang i fjor. Hvordan var det for den oplevelsen? Ekstremt cool. Jeg synes, selvom vi lå til nedrykning i 2021, så var opbakningen virkelig, virkelig god og stærk. Selvom der var de restriktioner, der var, og vi lå til nedrykning, så var de der hver gang. Men det er klart, når der er udsolgt helg efter helg, så vokser man ekstremt mye. Og der er vel ikke nogen bedre følelse, når man går ind på Brandstadion og kigger op på Storstå og kigger hele vejen rundt på stadion, og så ser der er udsat endnu en gang. Den opbakning, der er for alle tribunerne til alle vores kampe, har virkelig løftet os og skabt en harmoni på hele stadion, synes jeg. Jeg synes, vi løfter hverandre, og det er virkelig dejligt for at opleve. Mm. Asat Alkmaar, 3-3 målet. Hvad tænker du da? Jeg tænker ikke så mye, tror jeg. Det gjorde heller ikke situationen, da jeg scorede. Det slog klik. Det er ikke mange mål, jeg har scoret i min karriere. Så jeg kan vist roligt sige, at det er det fedeste mål, jeg har scoret indtil videre. Ugerne op til var lidt specielt for min del, i og med, at jeg var på vej tilbage fra en skatte. Fik ikke lov til at spille Europa-kampene, hvilket prikkede mig vældig. For det havde jeg lyst til at opleve at spille Europa med Brand. Så jeg var glad for, at jeg fik set gutterne klare sig videre mod Aroka, og så selv få mulighed mod Alkmaar, hvor jeg først kom ind og spillede lidt borte mod Alkmaar, og så fik lidt længere tid på hjemmebane. Så det var en vild oplevelse, og sammen med cupfinalen, og burde glemme hjemme, for mit vedkommende er det nok de tre største kampe i fjor. Det er nok, var det lidt specielt at spille for Brann mod Glimt? Det er mange, ja, af de samme. Ja, selvfølgelig. Jeg skal ikke lykke at sige, at det ikke er specielt. Jeg er jo glad for min tid der, men jeg er brandspiller nu, og selvfølgelig med, men jeg er alt for at slå alle i serien, men der er det ekstra morsomt at slå tidligere lagkammerater på hjemmebane. Mm. Som vi vinder på, din første periode i Brann, litt skadet, litt småskadet i fjor også, men du har vel aldrig spilt så mange kamper på et år som i 2023. Hva som gjorde at du var i stand til det? Jamen, det er nok en proces, der er noget, der tager tid. Det er noget, jeg har jobbet mod i mange år, også i 2021 og 2022, og bygge kroppen op til at være stærk nok til at kunne holde træninger hver dag, men også at kunne spille to kampe i ugen, som vi gjorde i perioder i fjor. Så det er noget, jeg har jobbet mentalt mye med i fjor i preseason, og var egentlig en af målsætningerne mine. Det var egentlig bare at spille så mange kamper som overhovedet muligt. Jeg havde ikke fokus på så mye andet, end at prøve at være så frisk som overhovedet muligt, så var jeg sikker på, at jeg havde mulighed for at kunne vise mit niveau ud over hele sæsonen. Og det synes jeg, jeg fik gjort, så det er jeg vældig, vældig glad for. Din bedste sæson? Ja, det kan man vist muligt sige. Sæsonen så kommer da. Hvor tid tror du, at du kan spille kamp her? Jeg håber, at jeg er klar til seriestart. Det er målet. Og så er der nogle træningskampe i mars, jeg håber på også at kunne bidrage i. Men samtidig så har jeg respekt for kroppen min, og ved, at det er en lang sæson igen. Så jeg prøver ikke at pushe noget nu. For mit vedkommende handler det så lidt som det samme i fjor, at spille så mange kampe som overhovedet muligt. Om det betyder, at jeg så må tage en ekstra uge igen, så er det jo der, det er. Men jeg håber på at være klar til seriestart helt bestemt. Og så begynder vi jo borte, men så er det stadion. Det er nærmest 10.000 solgte på turkort, så det ser ut for det blir bra trykk på tribunene neste år også. Men hva betyr, du har snakket om dette før, altså Bergen. Hva betyr Bergen og supporterne det for deg? Ja, mye, synes jeg. Jeg føler mig hjemme, når jeg går i Bergen. Når jeg er hjemme i lejligheten min, når jeg er på vej til kamp, når jeg tager bybanen til træning, når jeg går rundt i centrum, når jeg er i Kiwi og handler ind, jamen, så føler jeg mig hjemme og godt tilpas. Og det er vigtigt for mig. Det tror jeg giver mye til mig som fodboldspiller, at jeg trives i de omgivelser, jeg er i. Og det har været enkelt for mig at trives i Bergen. Og hvis man ikke trives i Bergen, så tror jeg ikke, man trives nogen steder i verden. Jeg kan godt lide den passion, der er hos bergensere. Den stolthed, der er omkring egen by og det at være fra Bergen. Det synes jeg, der smitter vældig af. Jeg tror ikke, jeg har været et sted, hvor man er så stolt af sin egen by som Bergen. Og det kan jeg virkelig godt lide, for det er en fed by. Og man kan godt mærke den stolthed, der er omkring Brand, men også hele byen. Og det smitter af. Det tror jeg er noget, der jeg har taget til mig. Mm. 2024. Hva kan man forvente av Jeff? Av meg? Ja. Forhåpentlig mye bra. En endnu bedre Jeff fra i fjor.
jeg tror, jeg har mye mere at gå på, end det, jeg fik vist i fjor. Det var i hvert fald det, jeg følte efter sæsonen, at jeg kan blive endnu bedre. Nu er jeg blevet opereret for noget, jeg har problemer med en god stund, så nu er jeg forhåbentlig kvit det, og kan blive ved med at lægge på, og så samtidig bidrage mest muligt til laget. Jeg tror, vi har som lag endnu mere at gå på. Jeg synes, der er et enormt stort potentiale i gruppen vores. Så nu handler det om på feltet hver dag at pushe hverandre mest muligt, så vi kan få en endnu bedre sæson i år. Måske lykke til, og tak for praten.